Vi har lavet forskellige udklip ved hjælp af Screencast-O-Matic, og det foregår enkelt online. Når man er færdig, kan man uploade det direkte til YouTube. Når man er færdig med optagelse i Screencast-O-Matic, kan man uploade det direkte til YouTube ved at klikke på Upload. Man skal så udfylde titel og beskrivelse. Man skal også udfylde brugernavn og password, og så klikker man på Upload til YouTube til sidst. Det er uploadet, og hvad gør jeg så? Skal jeg klikke her? Og mine videoer. Og der kan jeg så se, det her gemt. Og nu vil jeg så lave en ny kanal